Hej, og velkommen til siden for biologi i STX på emu.dk, Danmarks læringsportal. Jeg hedder Rasmus Krag Vendelbo, og jeg er redaktør på siden. Jeg underviser i biologi på Svendborg Gymnasium. På denne side finder du materiale fra fagkonsulenten og ministeriet og inspiration til undervisningen i biologi. Siden er opbygget af nogle søjler, og nederst kan du tilmelde dig sidens nyhedsbrev. I venstre søjle finder du formelt indhold fra fagkonsulenten og ministeriet, f.eks. læreplaner og fagkonsulentens nyhedsbrev. I højre søjle finder du indhold fra ministeriets indsatsområder i biologi. I midterste søjle finder du fagets indhold med forslag til, hvordan man kan undervise i de enkelte dele af fagets læreplan. Det er i form af artikler, aktiviteter og forløb. Her er for eksempel et forløb, som hedder "Giver din morgenmad god energi". Hvert forløb er beskrevet med en introduktion, nogle didaktiske overvejelser, moduloversigt med mulige aktiviteter og forslag til evaluering. Der vil ofte være bilag med endnu flere detaljer. Jeg håber, at dette har givet dig lyst til at se nærmere på emu.dk. Du er meget velkommen til at henvende dig, hvis der er noget materiale, du savner på siden. Du kan skrive til mig på rkw-svendborg-gym.dk. Tak.